mad til? I dag der laver vi mad til 250 børn og frivillige. Hold da fest, det var mange. Hvad synes I om at arbejde i køkkenet? Jeg kan godt lide at arbejde i køkkenet, det er dejligt. Ja. Har I nogensinde været på køkkenskole? Eller kokkeskole? Ja. Ja, jeg har ikke været på kokkeskole, men jeg har arbejdet mange år i køkken, og så har jeg taget en uddannelse, som hedder en professionsbachelor i ernæring og sundhed. Og det er det der før der hed det husholdningslærerinde. Så jeg har lært at lave mad i skolen. Ja. Har I været med i en køkkenkonkurrence en gang? Nej, det har jeg faktisk aldrig prøvet at være. Desværre. Ja. Så går vi videre til næste spørgsmål. Har du kommet vipse i vores mad? Nej, men det er svært at lade være, for der er rigtig mange vipser herude. De kan især rigtig godt lide kyllingepølse, har jeg lagt mærke til. Okay. Så måske er der en vips i, det håber jeg ikke. Nej. Hvad har været det sjoveste at lave? I dag har det været rigtig sjovt at lave bolledej, fordi så skulle jeg have armene helt ned i for at ælte det. Det synes jeg var ret sjovt. Det føles ret lækkert. Ja. Ja. Hvor får I opskrifter fra? Jamen, der er en køkkenchef i køkkenet, hedder Jakob, og han er kok og har lavet rigtig, rigtig meget mad, så han har opskrifterne op i hovedet. Så vi får dem faktisk bare fra Jakob. Og jeg har lavet rigtig meget mad, så jeg har også mange af dem op i hovedet. Ja. Hvad er det bedste mad, I nogensinde har lavet? Altså, jeg kan bedst lide gulerødder. Prøv at se, jeg har tatoveret en gulerød på min arm. Så det er det, jeg helst vil spise hele tiden. Okay. Nu er den fyldt med dej. Hvorfor har I valgt at lave mad til os helt gratis? Det er fordi, det er sjovt. Og fordi at vi gerne vil lave noget dejlig økologisk, frisk mad til jer. Så derfor gør vi det gratis. Fordi det er sjovt. Det er rigtig hyggeligt at være ude i køkkenet. Vi hører musik og snakker rigtig meget. Så det er også bare rigtig sjovt at være her. Ja, det lyder i hvert fald godt. Ja. Hvorfor er det sjovt at lave mad? Det er et rigtig godt spørgsmål. Jeg synes, det er sjovt, fordi det går meget hurtigt med at skabe noget. Og så smager det godt. Og så er det også rigtig dejligt at lave mad til sultne mennesker, som bliver glade. Så når de kommer, så er de lidt sure, fordi de er sultne. Og så når de har fået noget mad, så er de helt vildt glade igen. Så bliver man også selv lidt glad. Ja, hvor mange avocadoer skræller I? Jeg tror, vi skræller cirka 50 kilo. Hold da vist. Ja. Det bliver til guacamole. Ja, det er også lækkert. Nej, men de er lidt hårde, så vi håber, der er nok. Ja. Hvad skal vi have at spise i aften? I aften, der skal I have burger og med kartoffelbrød til. Det lyder rigtig mange. Vi laver 100 kilo kartofler, så der er nok. Det lyder lækkert. Det er godt. Tak fordi jeg måtte interviewe dig. Det var så lidt.